Der er kommet et par spørgsmål omkring det tekniske i sysiden. Hvordan man logger ind i det her online-rum, som sysiden, selve magasinet, det ligger i. Og hvordan magasinet fungerer, hvordan man downloader, og i det hele taget, hvordan teknikken den er skruet sammen. Så det vil vi give dig svar på i den her video, og tage dig med indenfor i sysidens online-rum, så du kan se, hvordan det ser ud derinde. Den her video den er filmet på iPad, så hvis du sidder på en computer, så ser menuerne lidt anderledes ud, men det er det samme, der står, så det er de samme menupunkter, du skal ind under. Når du er abonnent på sysiden, så får du en mail med et Simpleo-ID og med et link til at logge ind på, i online-rummet, hvor du kan downloade dit magasin. Så en måde at komme ind til selve magasinet på, det er at åbne den mail og klikke på linket og så logge ind via den. En anden måde, det er at gå ind på vores hjemmeside på sysiden.dk og så vælge det menupunkt heroppe, der hedder sysiden abonnement. Så gå ind der og scroll lidt ned ad siden, så kommer der en overskrift hernede, der hedder allerede abonnent. Og der klikker du på linket, hvor der står gå til online-rummet her. Så hvis du allerede er abonnent, så kan du logge ind her. Så kommer du simpelthen til sådan en login-side, hvor du skal indtaste det Simpleo-ID, du har fået på mailen, da du meldte dig til. Her. Så her skriver du dit Simpleo-ID og din adgangskode. Og du får en adgangskode, når du... bestiller sysiden, så får du simpelthen et Simpleo-ID med en adgangskode, og du kan gå ind og lave din adgangskode om efterfølgende, fordi det er sådan en typisk umulig at huske adgangskode, der kommer, så den kan du altid lave om. Når du er logget ind her, så er du på forsiden af online-rummet, og her der skriver vi hver måned lidt om, hvad månedens mønster er, og hvad der er i bladet. Altså simpelthen, hvad du kan lære i månedens magasin. Så det er bare sådan en lille velkomsttekst. Og så har du de forskellige menupunkter. Og det første menupunkt efter forsiden, det er selve magasinet. Det er den her, der hedder, mens jeg filmer nu, hedder den sysiden nummer 2, september 2014. Og det er fordi, det er september, mens jeg filmer. Og i næste måned, der vil den hedde sysiden nummer 3, oktober 2014. Og på den måde, så skifter det måned for måned. Så det er simpelthen her, månedens magasin gemmer sig inde. Og når du logger ind her, vælger den menu, så starter vi med at have et billede af forsiden. Og lige under det billede, der er der simpelthen et link, hvor du kan downloade månedens magasin. Så klik på linket og gem magasinet på din computer eller din iPad, og så har du adgang til det. Til det derfra. Så det er kun selve den måned, det er aktuelt, at det ligger herinde i online-rummet. Vi har lagt videoguidesene ind i online-rummet her. De guides, der hører til månedens magasin. Så her der kan du logge ind og se dem, hvis du bare lige har brug for en hurtig vejledning, mens du sidder med nogle teknikker. Og ellers er der links til de her videoer inde i selve magasinet. Så når du har downloadet magasinet, så behøver du altså ikke downloade videoerne også. Der er links til dem, og de virker også efter månedens magasin ikke længere er tilgængeligt på den her side. Der virker de links, der er til videoer, stadigvæk inde i magasinet. Så videoerne her er bare for at gøre det nemmere lige at komme til at se en video. Og du behøver ikke at downloade dem, du skal bare huske at downloade selve magasinet. Det næste menupunkt, det er månedens mønster. Og det ligger her som en PDF-fil, så du kan downloade og printe på din almindelige printer. Og det skifter også, når måneden skifter, så det vil altid følge magasinet. Og månedens mønster, det er det mønster, vi bruger i magasinet til at lave vejledningerne ud fra. Og simpelthen det mønster, vi arbejder med. Næste menupunkt hernede, bonusartikler, det bliver herinde i vores online-univers. Så længe du er abonnent, så har du adgang til bonusartiklerne, så der vil du også have adgang til ældre artikler, og selvfølgelig alt det nye, der kommer. Og den bliver opdateret stort set hver måned, kommer der nogle nye bonusting, og det kan både være videoer og guides og pdf'er og interviews, og hvad vi sådan finder på hen ad vejen.
De sidste to menupunkter her, det er forbeholdt for abonnenter, så det vil jeg ikke vise dig i den her video. Men jeg vil bare fortælle dig, at i det menupunkt, der hedder månedens rabatkode, der er der en oversigt over, hvilke butikker, der giver rabat til abonnenter på sysiden. Og så er der den kode, der giver rabat i den pågældende måned, og det skifter også måned for måned. Så rabatkode og selve magasinet og månedens mønster, det skifter simpelthen hver måned. Inde i forum, som er det sidste punkt her, der kan man snakke sammen med de andre abonnenter, hvis man har lyst til det. Man kan selvfølgelig også bare lade det være, hvis man ikke vil være med der, men det er sådan en mulighed for at få lidt socialt aspekt koblet på her. Og der er heldigvis rigtig mange, der bruger forum og gerne vil vise, hvad de har fået syet, og det er vi rigtig glade for at se. Og man kan få svar på spørgsmål og få hjælp til forskellige både tekniske og sygtekniske problemer. Vi kigger ind, Signe og Maria, vi kigger ind hver fredag og svarer på spørgsmål og kommer med kommentarer og skriver, at det er super flot hver gang, der er et billede, fordi vi synes, det er så dejligt at se, og I er faktisk rigtig, rigtig dygtige, så det er faktisk rigtig, rigtig flot, det der bliver syet. Så det er sådan en ekstra mulighed for at få lidt ekstra ud af sit abonnement her. Så det er den måde, det virker på herinde i online-rummet, og den måde, du logger ind. Og jeg vil lige vise dig en sidste ting, fordi det her online-rum, det ligger i et system, der hedder Simpleo. Og hvis du har flere ting, som du har købt, som bruger Simpleo, så kan du simpelthen logge ind ved at gå til Simpleos hovedhjemmeside. Og der skriver du simpelthen bare simpleo.com op i søgefeltet. Og så kommer du igen til en login-side, hvor du, så kommer du til den her Simpleos hovedside, som godt kan ligne sådan lidt en reklameside og være sådan lidt, hvad nu det for noget mystifistisk noget. Men du vælger simpelthen bare at logge ind heroppe i hjørnet, og så kommer du til en login side, hvor du igen, eller ja, hvor du indtaster dit Simpleo-ID. Og så skal jeg lige vise dig hernede, hvorfor det er så smart. Det er det simpelthen, fordi så kommer du ind på din Simpleo-konto. Og her kan du se alle de ting, du har købt med det her Simpleo-ID. Så der er både dit sygesiden abonnement, men også hvis du har andre abonnementer, så kan du simpelthen også se dem. Så hvis du klikker på ikonet heroppe i hjørnet, så kan du se nede i bunden af boksen her, de forskellige steder, som jeg har handlet med det her Simpleo-ID. Og så har du på den måde alle dine online ting samlet med det samme ID og det samme sted. Så man kan lægge flere Simpleo-ID'er sammen, hvis man har fået lavet flere. Og så kan man simpelthen have adgang til alle sine online-produkter med det samme login og det samme sted. Så det synes vi er super smart. Og så vælger man bare sygesiden. Og så kan man gå ind på magasinet her, hvor der står dine spaces. Så går man ind på sygesiden online-magasin. Og så er du tilbage på forsiden her og har menuen herude, hvor du kan klikke dig rundt til de forskellige ting. Så det er sådan, det fungerer i praksis. Hvis du har spørgsmål, så er du velkommen til at skrive til os, enten inde på Facebook eller inde i forum, eller skriv en mail til sine@sysiden.dk eller til maria@sysiden.dk, så vender vi gerne tilbage. Du kan også skrive en kommentar i blogindlægget, hvor den her video den ligger. Så vi håber at se dig inde i online-rummet og i forum, og vi håber, du vil få rigtig meget glæde af dit sysiden abonnement, hvis du allerede er abonnent.